Vi vil gerne, vores gruppe vil være impressionisme, og vi vil gerne snakke om selve impressionismen, og altså hvad kunstnerne og forfatterne har gjort for at anvende det i deres brug. Og først skal vi snakke om impressionisme i litteratur, og der har vi anvendt i Jacobsens bog Måns, og den er analyseret på impressionistiske træk, altså det litterære træk. Derudover så har vi også analyseret impressionistiske træk med kunstnerens Claude Monets billede Impression Soleil Levant, som er et billede, han lavet, og der har vi også analyseret det ud for impressionistiske malertræk. Impressionismen. Impressionismen er en kunstretning og skrivestil inden for maler- og skrivekunsten, og for malerkunsten opstod den især i Frankrig i 1870, hvor den for alvor oplevede et gennembrud i offentligheden med en lang række impressionistiske udstillinger, lang række impressionistiske maleres udstilling i et atelier i Paris. Til at starte med var det faktisk et hån mod dem, at de blev kaldt impressionister, som billedtitlen på et af Monets malerier, men de så det side til sig. Fælles for både malere og forfattere udtrykte kunstnere sig om deres umiddelbare omverden, og de beskrev det som deres eget indtryk af omgivelserne, heraf impressionisme. Vi kan bruge de engelske begreber som showing and telling for at beskrive impressionisme, hvor det førhen var den autoritative fortæller, som gik meget for telling, så har det nu ændret sig til at blive i langt højere grad showing. Forfatteren danner altså et billede for læseren. Desuden vi ser to retninger inden for impressionismen. Den ene det giver forfatteren en sanserig og stemningsfuld repræsentation af omverdenen og oplevelserne heri. Den anden retning giver derimod et mere personbevidst syn og prøver at beskrive tanker og følelser blandet med indre monolog og det vi kender som en tankestrøm eller stream of consciousness. I moderne gennembrud var impressionisme en stor del af litteraturen. Man prøvede at gøre litteraturen noget helt særligt, og den impressionistiske stil var sådan, at der var mange sanser i, og mange stemninger. Man prøvede at få fiktionspersonens følelser og tanker med i historien. Det var blandt andet det, som forfatteren var med til at skille. Man prøvede at lave en direkte livsopbygning, hvilket gjorde, at situationen i scenen blev meget beskrevet i historien. I I.B. Jacobsens novelle Måns fra 1842 er der flere glimrende forslag til, hvordan man kan få impressionisme med i litteraturen. Det er især den impressionistiske stil, man ser, og hvor han nærmest maler et billede af scenen, som et citat her. Sommer var det midt på dagen i et hjørne af hegnet. Lige forstod der et gammelt egetræ, om hvis stamme man gerne kunne sige, at den bredte sig i fortvivlelse over den mangel på harmoni, der var mellem dens ganske ny, guldladende løv og den sorte, tykke, gråede grene, som mest af alting lignede grov fortegnede gammelgotiske arabæsker. Og han gengiver sig situationen meget impressionistisk ved, at han får alle sanserne og stemningen med, hvilket gør, at man nærmest selv kunne være der og ser det. Senere hen stod han til regnvejret meget flot. Pludselig kom der en lille rund mørk plet på det lysegrå muld. 1 til 3, 4, mange flere endnu. Hele turen var ganske mørk. Luften var lutter lange, mørke strøg. Bladene nikkede og svarede, og der kom en susen, der gik over til syden. Det østlige vandet. Også her bestod en situationen meget impressionistisk, men han får alle sanserne og stemningen er beskrevet rigtig flot. Ja, vi skal så beskæftige os med et maleri, og det skal være et impressionistisk værk, hvor vi så har valgt Impression Soleil Levant af Claude Monet fra 1872. Impression betyder indtryk, og det handler netop om, at det er kunstnerens indtryk af en situation. Hvis jeg lige kommer frem og se billedet, så jeg har desværre ikke en projektør, så vi kan lige til den store tavle. Men altså, vi kan se et maleri. Det er nogle utrolig idylliske farver, og det er behageligt. Og vi ser det faktisk præcis som, det er i hvert fald det man mener, som kunstneren har oplevet det, da de stod i situationen og malede det. Altså at her i baggrunden er en del af havnen, tror jeg det er, henlagt i lidt tåge, og båden, der kan man kun se en lille silhuet af det, fordi det netop er sådan, som Monet har oplevet, da han malede det. Desuden er der også nogle lidt grove penselstrøg, der er nede i vandet, og man kan se, at solen er reflekteret i vandspejlet, ligesom den vil være det i virkeligheden.
Men det er en meget personlig måde at portrættere en situation på. Det gør det altså til det er en situation, som kunstneren vil dele med sin seere, og på den måde bliver det meget sanserig og meget stemningsfyldt, og som seer bliver vi nærmest delagtiggjort i den her oplevelse gennem forfatterens valg, som jeg nævnte af farver, altså i Impression sur les Vents, der er der nogle behagelige blå nuancer, og så med det orange skær fra aftensolen. På den måde så bliver vi ligesom taget med på en rejse gennem forfatterens eller kunstnerens syn. Ja. Jeg kan så konkludere, at i impressionismen, så var det mere showing og mindre telling. Altså, at det var ikke så meget med, at forfatteren fortolkede video på hans billede, eller hans bog. Det var mere, at han showede det, hvad han så og følte på det lige præcis til tidspunkt. Og der er i fortæller, så der litteratur, er der 2 fortællerstile inden for impressionisme. Den ene går ud på, at det sanserige, stemningsfulde tegn og refleksion af omverdenen, mens den anden stil er mere sådan personbevidst, hvor f.eks. fortælleren eller personen i historien har en monolog med sig selv, og hvor der indgår mange følelser og tanker. I impressionisme og litteratur, så var det jo ved, at vi analyserede Mogens, og der kan vi konstatere ud fra analysen af Mogens, at der er anvendt rigtig mange impressionistiske træk i Mogens blandt andet monolog. Og så har vi også snakket om impressionistisk kunst, og der kan konkludere vores analyse af billedet af Claude Monet, at det er meget impressionistisk, da vi kan se det på den træk og den penselstrøg, og den måde han har malet det, og den måde han har sigtet på. Så vi kan konkludere, at alt i alt så er impressionisme kan anvendes i kunst, i litteratur, og det er det, vi har konkluderet.